En lille hurtig update fra Mirland. Som I nok har kunne læse på min Instagram, har jeg drøjet lidt med på det tidspunkt en relation, som svigtede mig, og så har der været lidt andre udfordringer rent klinkmæssigt. Jeg opdaterer egentlig bare her for at sige, at jeg er okay. Og det er sødt, at I bekymrer jer, fordi der er rigtig mange, der har skrevet til mig. Men I skal huske på, at det er ikke første gang. Og det er ikke sidste gang, at der er nogen, der kommer til at svigte mig. Og jeg har sikkert også svigtet en del gennem mit liv. Der er sådan lidt en tendens til, at jeg føler, at I undervurderer mig og min gøren. Og som om, at jeg ikke formår at stoppe mig selv. Og det gør jeg. Jeg ved lige præcis, hvornår jeg kan tillade mig hvad. I forhold til, hvad jeg laver, når jeg ikke er på arbejde. Så igen, det er sødt af jer, at I bekymrer jer. Men jeg lover, at jeg skal nok passe på mig selv. Og jeg ved godt, hvornår jeg skal gøre hvad, og hvornår jeg kan tillade mig hvad, rent mentalt. Udover det, så har jeg jo en lille sød kæreste, der er stadig udsendt. Det har været super svært at skulle vende sig til at ikke have ret meget kontakt. Og ugen op til, at han tog afsted, der var han jo her hele tiden. Så det der med, at jeg også skal vende mig til at sove alene, det er faktisk rigtig svært. Så jeg har ikke sovet ret meget alene, siden at han tog afsted. Jeg er super hudsulten. Ikke i form af, at jeg nødvendigvis skal have en masse sex. Det er selvfølgelig ikke bare en fordel. Men den der hudkontakt og den der følelse af, at et andet menneske holder om en, den har jeg helt vildt meget brug for. Og det er pisseirriterende, at han er væk. Så jeg har min bekendtskab og mit bagland, som jeg trækker lidt på der. Det er jeg super glad for, at jeg har. Jeg tænker, at jeg går live i løbet af næste uge igen, sammen med en af mine swingerveninder. Vi skal lige have aftalt nærmere, hvornår, og så skal jeg nok lige melde ud, hvornår vi tænker, at vi går live sammen. Og der tænker det bliver sådan noget med, at der er frit slag. Der er god grobund for at få spurgt løs, både til hende og til mig, os begge. Vi kender hinanden ret godt efterhånden, og hun låner min mand en gang imellem. Og hun er et stykke dejligt kvindemenneske, så det glæder jeg mig mega meget til. Men jeg skal nok lige holde jer opdateret omkring, hvordan og hvorledes. Så følg med på min profil, og så vil jeg sige mange tak, fordi at I vælger stadigvæk at være aktiv og følge med.